Godt, vi skal prøve at lave et et forsøg. Altså det egentlig går ud på at finde ud af, det er når man laver elektrolyse ved at putte strøm til en elektrisk ledende vand, at så skifter det pH-værdi. Så og pH-værdi, det er jo det vi måler syre-base forholdet i. Så hvad hedder det, pH-værdi på 7, så er det neutral. Men den kan vi så skifte fra 1 til 13. I cirka 14 eller sådan noget, i det område der. Men det vi kan få den til at skifte med batteriet her. Men først så tager vi lige, og vi har lavet her noget saltvand. To spiseske fulde salt. To fulde i hvor mange deciliter? Det er 3 deciliter vand. Det her er rødkålsaft. Vi spiste rødkål forleden dag, og så tog jeg resterne, og så hældte lige noget kogende vand over. Det er så godt, ikke mørkt. Ja, det er meget mørkt. Var der heller ikke også indenhåst i vores salat? Jo, men det har jeg ikke puttet. Det her, det var bare resterne fra rødkålen, som var blevet kogt. Den er sort væske. Ja, den er helt sort, men det er faktisk bordeaux. Eller sådan blå. Det er meget mørkt bordeaux. Så det kan vi... Så hvis Dagmar, du kan hælde lidt op i... Hvad for en? Det? Den midterste. Jeg tror egentlig godt, vi kan få tømt den lidt med noget vand, så bare hælde lidt. Ja, der er faktisk... Der er blå. Nå, den er blå. Åh, nej, så er den jo blevet... så er den blevet basisk. Kan jeg ryste den? Nej, det gør den ikke mindre basisk. Kan du hælde lidt vand i? Nej, hvorfor er den ikke basisk, når den er nede? Så virker måske ikke mere. Du var meningen, den skulle jeg på du før. Prøv at stoppe en gang. Den er blå. Hvad er noget garn til farve? Nej, god idé. Er vi også have pensler med ham, eller? Okay, vi kan lynhurtigt lave et forsøg. Hvis du nu tager og vrider den der ned i der. Det er spændende, at der sker noget. Hey, Hvad er det? Prøv at tage hænderne væk, så kameraet kan se. Damn, det var... Nej, var det pænt. Pludselig, det skiftede farve. Nej, hvad? Så vi kan finde ud af... Nu har vi fundet ud af, at når man putter syre sammen med rødkålsaft, så bliver den klar rød. Ja, sådan er. Aha. Hvad er så med saltvand? Hvad skal vi bruge det til? Ja, men det kommer. Så den her... så stiller vi bare hernede. Så tager vi... Og så tager vi tager lige og laver den anden prøve her, ikke? Så hvis du lige hælder en lille smule op der nede i bunden. Det er så meget smule? Ja, bare sådan en lille smule nede i bunden der, ikke? Så hælder vi det vand i for resten, så. Vi kan også prøve at lade være hælde... Lidt mere. Ja, bare prøve at lade vi hælder bare lidt mere i. Hælder lidt mere i. Så er det sådan der. Ja, så er det lidt sjovt. Ja, det er rigeligt. Vi skal bare... Se, nu er det... Jeg ved ikke, jeg må så ikke hælde noget i. Ja, skal det. Er det der giftigt? Giftigt. Så tror jeg, fucker det der. Ja, jeg vil heller ikke. Efter det. Hvad er det? Det ved jeg ikke, om det siger. Det er kaldt soda. Det er mega basisk. Ja, det er mega basisk, og det er det, jeg bruger til at rense toilettet med. Det skal det man ikke spise. Det vil sige her, det er sådan nogle små... Man bare kan være med at spise noget. Det ligner salt. Ja, det smager ikke så. Så jeg tror, det er rigeligt, det er her. Er det ikke noget ret kraftigt salt? Ja, det er meget kraftigt, så det her, det tror jeg, det er ganske rigeligt. Så det er noget rigtig kraftigt salt. Så Dagmar, kan du have en ordentlig... Nej, det her, ja. Vil du gøre det her? Ja. Så, du går over på den anden side, ja. Nej, bare lige stå her. Jeg er blevet helt. Ja, jeg tror, prøv at hælde lidt mere vand i, så kan det være, at vi bedre kan se, hvad det er, der er sort-grøn jo. Før var den... Der er grøn i kanterne. Sort-blå. Ja, prøv at stå. Ej, ja. Men den er stadig bare grøn i kanterne. Hey, nu er den blevet... Så skulle vi ikke hælde så meget i det der sort-grøn. Det er blevet mørkegrøn. Skal vi lige prøve lige en gang? Prøv lige en gang til, så vi lige laver en lidt tyndere opløsning her. Kom med, så rejde rundt. Ja, så skal jeg starte med at hælde vand i. Ja, så hæld lige fyld op, så der er dobbelt så meget med vand i, ikke? Sådan der. Men man kan farve ud med det her. Nej, det kan det er ikke sådan en slags farve. Nå, hvad bruger man så til at farve ud? Jamen, der bruger man sådan nogle planter. Det er mulige planter. Og pæn farve. Men du kan sikkert bruge rødkål. Det lyder rigtig sjovt. Hvis jeg havde får, så ville jeg helt klart vide, hvad der er farve. Ja, mere. Altså, der er spændt Minecraft, ikke? Wow, okay, der blev den grøn. Så nu kan vi se... Det er sådan, at Google nu. Ja, ja, men det er den... Ja, men jeg tror nok, den... Se, det var til. Ups. Ah, nej, pas nu på. Så. Nej, hvor er den pæn. Ej, hvor er den Google. Kan jeg se engang det? Den er sådan. Ikke slinge fingrene af, den er blevet gul.
grøn i et lille tidspunkt, og så bliver den gul. Oh. Så nu har vi fået ud af, at ja, det var meget godt, at vi lige fik prøvet det, så finder vi ud af, at der skal bare ikke særlig meget farve i, for og vi skal lave en meget let opløsning. Det er alt for kraftigt. Og man skal ikke røre for meget i for lang tid, for så bliver den gul. Mm. Nej, det er... Altså, det er ikke noget med at røre for lang tid. Der er ikke noget for lang tid, nej. Det er, når det er fuldt oplyst. Ikke? Men altså, vi kan bruge stedet til. Ja, se, det kommer nu. Se, det er sådan, så måske Edi kan... Martha kan hjælpe med, hvis I kan få sat de her to på, så er de må helst ikke kortslutte, men få sat de der to på her. Jeg sætter elastikken rundt om. Nej, det er på dutterne der. Polerne, terminalerne hedder det. Ja. Og jeg tror, at den ikke starter nok, så vi lige, den lige kan holde de der. Så put dem ind under der. Ja, jeg tror lige, vi kan få den til at sidde sådan der. Så sætter vi bare hinanden. Og så... Se, det ligner en lille mand. Yes, yes. Så, nu, hvad hedder det, nu har vi jo lavet det her, vi har lavet det her saltvand, og hvor vi har puttet lige så meget salt i gang. Så får vi en chat mere her. Det er meget. Og du sagde lidt mere salt. Altså det der er, når vi putter, hvis vi putter, hvad hedder det, her ned, den her ned i vand, så der, vand er ikke særlig elektrisk ledende. Men det er salt. Det er saltvand. Saltvand er elektrisk ledende. Så nu... Der noget? Nej, det er ikke sådan, det skal være. Vi skal bare stikke den ned, og ikke plads den hele tiden. Ja. Sådan der noget. Ja, præcis. Og det er ikke plads den hele batteriet. Ja, vi skal altid gøre det. Sådan her. Skal vi farve eller også frikke den hele vandet? Ja. Men der kan du bare fylde den så meget op, så den kan. Stop. Så kan vi putte... Manden ned. Så skal vi... Ja, hvad gør vi? Hvad rækker vi gør? Nå, det vil vi laver det en gang til. Så hvis du prøver, så lige kameraet kan se med. Men så hvis du gør det herover, og så putter dem ned i, så burde vi kunne se, at det begynder at boble fra... Åh, okay, det var hurtigt. Så det, der sker nu, det er, at vi får... Minuspolen, den er derovre. Minuspolen giver hydrogen, så den skulle give mest, og oxygen kommer herfra. Ej, den ruster. Nej, det er den ilter. Den ruster ikke, men du bliver sådan mørk i det. Men der kommer flest, I kan se, der kommer flest over fra der, hvor der er hydrogen. Det er H2O. Er det vores offer nu, den der, den bliver sort? Ja. Prøv at trække den op. Skal jeg trække den op? Jeg prøver at trække den op. Det er altså rust, det der. Så, men nu vil vi egentlig bare prøve at putte... Ej, hvor den bliver fuldstændig snavs. Prøv at se. Det er helt brusvand. Prøv at tage den op igen. Sådan laver man brusvand. Prøv lige en gang. Skal vi se, om der er sket noget med... Og sådan laver man hurtig rust. Grøn! Wow. Prøv at putte lidt mere i. Nej, lad os se den. Så vi kan se. Hov, hvad for den ene ligner den som mest? Okay. Ligner den mest... Den blå! Nu har vi ikke en, der den er udenfor. Den ligner mest den der. Vi prøver lige at lave den en gang til. Den er blå! Ja, den bliver nemlig... Den bliver sådan grønblå. Turkis! Så det, vi prøver nu, det er, at vi kan se, at den skifter farve. Det er så snavset. Ikke for meget. Og så fylder... Saltvand. Ja, bare. Saltvand. Jeg skal selv vandet. Jeg skal lige kunne lede strømmen. Så går den bliver lille. Det er fordi, den farve. Okay, nu skal jeg bare se. Så skulle vi kunne se, at den skifter farve. Vi kan se, den bliver i hvert fald helt grøn lige der omkring. Det er lige der med hydrogen. Den booster, den er grøn. Crazy. Kan du... Nej, den bliver lille. Den bliver grønt. Okay, det bliver... Jeg prøver lidt rundt i den. Ej, den anden side, Martha. Lad os se, det bliver grønt. Ja. Så det vi kan se nu, det er, at vi kan få en væske til at skifte farve, bare ved at putte strøm på den. Okay. Ja, altså, fordi der sker en kemisk reaktion, jo. Men hvad sker der så, hvis den sætter fingeren ned i det? Nu er der strøm igennem, så det er ikke så god idé. Ja, det tror jeg. Det er også det, jeg tænker. Sted, hvis man putter fingeren ned, så er der. Nej, det er lige godt. Det er lige meget. Det bliver beskidt, når de prøver at se på den der. Og det ser man sådan altid, at... Det er vildt snavset. Tager vand på gulvet, og så sætter du strøm til det, så bliver det elektrisk vand. Virker det? Ja, men det er jo... Altså, hvis der strøm ned i... Altså, vand er en lille smule elektrisk ledende. Hvis der kommer en by ned i vand, og du er ned i det, så får du stå. Okay. Og det er sådan, at det også er ude i havet. Det er derfor, mor ikke kan have, at vi sådan... Bedre i tårnvær? Jeg er bedre i tårnvær. Jeg er bedre i tårnvær. Er det blevet puttet for meget? Ej, men vi kan godt se det. Man kan jo sagtens se det. Skal jeg prøve at se, hvis jeg tegner lidt på hovedet her.
Citron. Se, det er sådan, så hvad hedder det, vi har noget, det her det er elektromagnetiske bølger, og her har vi, skal jeg prøve at se en gang, om jeg skriver. Hvad nu, hvis vi sætter den ned i de tre andre, og så ser vi, om den skifter lav? Det var forkert, never mind. Hvad hedder det? Så her har vi, det her det er, hvad hedder det, 635 nanometer. Kan du det tal i hovedet? Ja, ja. Og hernede, det, der kan vi næsten ikke se det, men det er blå. Det kan jeg meget godt. Blå, og der er, og det er 400 nanometer. Så det er 400 nanometer, ikke? Okay. Hvordan kan man måle farver i nanometer? Jamen det er en bølge, en elektromagnetisk bølge. Så når det er nanometer, så er det fra bølgetop til bølgetop. Hvis det er 400 nanometer, så er det der øje. Nej, men det er heller ikke det, det handler om. Så det der sker, det, der sker hvis det er, vi har... Så 645 nanometer, sådan her. Prøv lige at kigge en gang. Jeg ved ikke, hvad man mener. Hvis vi har en hvid overflade her, ikke? Og vi lyser på den med hvid lys, ikke? Så den er hvid lys, og vi lyser på den med hvid lys, så kommer det hele retur. Cirka. Der er lidt dæmpning, ikke? Men hvis det var en perfekt hvid overflade, og du lyser på den med en hvid lygte, så vil der komme spejlet faktisk, historie, så vil der komme præcis det samme tilbage, ikke? Så kommer det ud af det, ikke? Men hvis vi nu har en rød overflade, og vi lyser på den med hvidt lys, så bliver den rød. Så er det kun det røde, der kommer retur. Ikke? Fordi de andre farver bliver opsuget. Altså, det er de. Så vi kommer ind med et bredt spektrum af alle bølgelængder her. Hvidt lys. Og så er det kun den røde, der kommer retur. Hvad så med sort? Ja, sort, ja, den tager alt. Der er den der absolut det er bare, black. Det er bare grået, ikke? Altså, der er the blackest black. Den opsuger 98% af lyset. Så det ligner bare et hul. Så her, der kommer 0. Der kommer 0 ud, ikke? Så hvis det er sort. Det var ikke yes, det er svært herude. Nå, men hvis det er sort overflade, så opsuger den bare alt. Den opsuger simpelthen alt lyset, så der kommer ikke noget retur. Så det er jo nede i det her 635 nanometer område. Når 1000 nanometer, det er det samme som en mikrometer, så det er en milliontedel. Så det er under en milliontedel af en meter. Så I skal forestille jer, 1 millimeter divideret med 1000, det er sådan et stykke. Det er småt. Det er småt, ikke? Det er meget så småt. Delt med 1000, det er en mikrometer. Så det er nede i det bølgeområde. Så det er altså, der sker noget i overfladen af det her materiale, nede i det her område, og det er det, der får den til at reflektere det ene eller det andet. Det er det, vi opfatter som farve. Men det er altså forskellen. Det skal du ikke spise. Dårligt. Det der, kan vi godt spise det? Nej. Jo, det er bare rødkål, vand og citron, så yes. Det kan vi vel godt. Men den der, der har vi puttet... Blot basis. Karosoda. Det er etser. Lad være med det. Så den her, det var jo, der har vi, hvis man bare putter salt i og laver elektrolys på det, så det bliver jo basisk. Man kan også stikke en finger ned i det. Ja, det var jo godt, men jeg kan ikke rigtig lide det, når vi har puttet det der karosoda. Det der sker, hvis det er, at hvis man får det her på fingrene, så begynder huden at smuldre af. Yeah. Og så ved man, at så skal man vaske sine fingre med koldt vand. Og hvor ved jeg det fra? Har prøvet det? Du har prøvet selv. Skal vi ikke snakke mere om det? Nej, det. Ja, det er ligesom... Selvfølgelig har det. Det er ligesom sæbe. I gamle dage, når man lavede elektronik, så brugte man det her til at... Ja, men det syre og base har til fælles, det er de etser. Ja. Lad være med at rappe nogle af det hele. Det kan vi faktisk prøve. Vi kan prøve at se, om vi kan neutralisere det. Men på den der dernede. Ja, vi kan bruge den. Så vil du stikke din finger ned i det for at se, om det er rigtigt eller noget. Nej, vi kan kigge på farven, jo. Så hvis Martha lige hælder det der over i, så skulle vi gerne se den skifte farve. Spil det. Grøn. Nå, hvis man gør noget med gul, så bliver det til grøn. Altså, hvis det kunne lade sig gøre og styre det, hvis vi var lidt dygtigere til det og havde øget os lidt, så kunne vi jo styre det helt. Så skulle vi gerne
Altså det, der skulle ske, det er, hvis du har noget, hvis du har noget, der er rødkål, okay? Og putter citron i, så bliver det syre. Hvis du putter kaffe soda i, så bliver det base. Hvis du så blander det sammen, så bliver det jo neutralt igen, så skulle du gerne blive rødkålsfarvet igen. Og så burde du kunne drikke det. Men hvis du putter base med det der? Det kan være, det ikke smager godt, men du dør ikke syre-base-mæssigt af det. Men altså, men det der så skete, at man altså det der så skete her, det er jo at det vi har fundet ud af, det er når vi laver elektrolyse på en væske, så bliver den syre eller base. Den bliver base. Nej, den bliver base jo, fordi den bliver, base. Grøn. Den bliver base. Far, hvad skal du så putte citron ned i det der og det der? Så skal du gå ud og skære et stykke citron mere, for jeg tror, du har brugt det. Hvad sker der, hvis jeg putter den her ned i det gule der? Men der er jo ikke noget, den leder ikke særlig godt. Fordi du skal putte den der over i, tror jeg. Prøv at gøre det, så kameraet skal se. Ja, der er ikke noget salt i. Du skal putte salt i. Det er det, du skal putte salt i først, fordi det er sådan leder. Prøv at se, når man gør hinanden netop. Åh, nej. Prøv at tage, kan du røre rundt lige der? Hjælp mig. Hjælp mig, vil du røre rundt lige? Nej. Okay. Måske lidt mere. Nej, det tror jeg ikke. Der kommer ikke ret meget salt i. Prøv at lidt mere salt i. Ej, prøv at lige. Åh, jeg sætter den fast igen. Vi sætter den fast. Du kan gøre det, far. Lav skum. Og det hænger fast ned i bunden. Og den er blevet gul igen! Jamen, det var den hele tiden. Nej, vi lavede den lidt grøn, og så glæder den gul igen. Sådan der. Prøv at se, hvilken tur. Kunne den i? Ude, der kommer hvidt skum i. Nej, han søg for det snart lidt. Okay, så holder jeg den ene, så putter du den anden på. Hvor rører du hele tiden? Sådan der. Det er der, der kommer skum på. Ja, det er fint. Ja. Stik den i! Hey, den fjerne skum. Kommer der... Ja, en babla! Kan du gøre det fra den anden side? I det fjerne skum. Men det er bare på grund. Åh, stadig. Jamen, det bobler ikke særlig meget, men det er fordi, den ikke er særlig elektrisk glidende. Så der skal, vi skal have mere salt i. Den er så skæmt, det er en søm der. Okay, bare prøv at få lidt mere citron, den der. I kan prøve. Nej, jeg skal have mere nu. Den ene fjerner skum, og den anden laver skum. Nej, det er ikke kun til. Ej, jeg burde ikke drukke citron i. Jeg vil lade på det. Ja, altså sjovt ud. Se, om det er fint. Det er sådan en anden farve. Og så smager den. Bum! Så vil jeg så med sorte hoveder. Hvad har du gjort derfor? Så er det. Prøv igang. Jeg tror, jeg skal stoppe med at dreje rundt, Martha. Men det gider ikke blive også. Bobble. Så burde den blive meget. Den burde blive grøn. Den bobler ret meget. Burde den blive lidt grøn lige der omkring. Ja, det er den også. Den er faktisk med at blive grøn. Ja. Det er bare ret langsomt. Nej, den er ikke. Den er grøn. Den er bare sådan grøn. Ja, men det gælder om at få... Der skal så meget salt i, så det bliver elektrisk ledende nok. Og så skal man putte... Grøn skum! Og så skal man putte batteri i. Og spændingen på... Altså, volten på batteriet skal være minimum, og det er nemt til at huske. Det er 1,3 volt. Det er det, der skal til, så virker, så starter elektrolysen. Hvor mange volt er den der? 9 volt? Der er 9 volt. Så er der mere knald på. 1, 2, 3 volt. Den er nemmere at holde. Hey, den er blevet grøn! Sømmet! Men det var det andet forsøg, vi lavede, det var jo, at vi der tog vi et glas vand, og så puttede vi bare et 1,5 volts batteri ned i. Og så kunne vi se, at det boblede ud af så kan man have minuspol, så den peger opad. Ikke? Hey, der er sådan meget grøn nu! Ja, men altså det, der er det sjove, det er, at når vi putter noget basisk eller noget syre i, så får vi faktisk ændret på den måde, som hvidt lys reflekterer. Det ændrer på den måde, molekylerne er bygget op. Ja, det er simpelthen, ja, det er jo,
Ja, altså, der bliver nogle, det bliver der sker en kemisk reaktion, ikke? Men altså det, overfladen, altså det som vi ser som overfladen eller den refleksion vi får, den bliver så ændret til de